Der er kontakt, men det er bare flad. Ja. Der er ikke noget impact i det. Nej, det. Så det er derfor, jeg kan bare gå videre. Ja, det er fint. Du var inde på maven af mig, så? Yep. Hold, du har noget rent på hånden. Jeg nåede ikke at blokke den. Ja. Det er nok. Du er ret, selvfølgelig. Du kommer ind på låret. Ja, du tør til over armen. Ja, ja. Det er bare for at anerkende. Ja. Du kommer også ind i skallen. Jeg vil ind igen. Ja.